Jamen ganske kort, så er en miljøvaredeklaration eller en EPD en angivelse af byggevarers potentielle miljøpåvirkninger gennem hele livscyklus. En EPD udtrykker ikke som sådan, at noget er bæredygtigt i sig selv. Den giver egentlig et billede af, hvordan den pågældende byggevare performer ud fra de her specifikke indikatorer, der så er inkluderet i miljøvaredeklarationen. Så den giver egentlig bare et billede af noget, men den siger ikke, hvor godt det er. Det er sådan, at miljøvaredeklarationen den er bygget op i de her fire moduler. Det er modul A, B, C og D. Og hvor A, det er den her råvareudvinding, og der er noget transport, og der er noget produktion. Og dernæst går man over i den næste fase, modul B, som jo er brugsfasen. Så det er altså den lange fase rent tidsmæssigt. Og så har man en modul C. Det er der, hvor man nedbryder bygningen igen, når den har udtjent sin levetid. Og så har man til sidst modul D, som jo egentlig er der, hvor man kan gå ind og genanvende og genbruge de byggevarer, der måtte være i byggeriet. Råvareudvindingen i det, vi kalder modul A1, det er typisk den, der betyder mest for de samlede potentielle miljøpåvirkninger. Men hvis en byggevare eksempelvis har et energiforbrug i brugsfasen, så kan det også have stor betydning for det samlede resultat. Og det, der er rigtig spændende, det er jo, at man nu har stillet krav om, at man også skal inkludere modul D, som er den her bortskaffelse. Og det er jo der, hvor vi kan begynde at arbejde ind det her med, jamen, hvad sker der efter endt brug af byggevaren? Kan vi så genbruge den eller genanvende den? Og i takt med, at vi bliver bedre til det, og vi øger kvaliteten i genanvendelsen, jamen så vil vi også se, at modul D kommer med som en betydelig parameter. Altså indtil videre i de gamle standarder, der har vi jo kun inkluderet A1-A3, og derfor kan vi komme til at lave nogle skævvridninger, fordi man jo kun beskriver meget, meget lidt af den fulde livscyklus ved kun at inkludere den første del. Ja, det klassiske eksempel, det vil jo være, når man kigger på træ. Alle byggevarer lige på nær træ, der kigger man egentlig på, hvad der sker for år 0 og frem efter. For 3, der har vi lov på besynderlig vis at kigge tilbage i tiden og medregne det optag, der er sket i træet for mange år siden. Og derfor må man så, når man bruger byggevaren i modul A, må man så indregne det her store negative tal for CO2 igennem de sidste 80 år, og så lægger man det ind i sine beregninger med et stort negativt tal, som jo illustrerer det her optag. Når man så kommer hen i de efterfølgende faser, altså modul C, så vil man skulle frigive den her CO2 igen. Så får man altså en stor udledning af klimagasser, som jo skal medregnes i ens regnskab. Og det er vigtigt, at man så derfor medtager hele livscyklus i sin vurdering, inden man vælger byggematerialet. Faren ved kun at kigge på A1-A3, det er jo også, at vi så inkluderer det her store negative tal for træ, som jo godt kunne animere til, at man siger, at så bruger vi bare en masse træ for rent faktisk at opfylde nogle klimamålsætninger. Så kunne jeg nærmest grave et kæmpestort hul nedenunder mit hus, putte en masse træ dernede i, og så i øvrigt bruge tungere konstruktioner, en hel masse beton osv., som egentlig huset rent faktisk er lavet af. Og så vil jeg egentlig få et godt resultat. Som udgangspunkt kan man ikke sammenligne byggevarer, med mindre der er den her product category rule, som jo beskriver nogle særlige regler for en produktkategori. Så det kunne for eksempel være isoleringsmateriale, det kunne være vinduer osv., hvor man så har defineret nogle særlige regler for lige nøjagtigt den produktkategori. Så hvis man ikke har en product category rule, så gør det faktisk umuligt at sammenligne byggevarer på tværs af byggevareproducenter. Den seneste standard, der er kommet her i 2019, der har man endnu flere indikatorer med. Men det, man går ind og gør, det er, at man opgør både sådan noget som drivhuseffekt, som vi alle sammen kender, men man opgør også eutrofiering og næringssaltbelastning og toksicitet og hvor meget affald man genererer osv. osv. Så der er stadigvæk nogle ting, man arbejder med i forhold til at hele tiden at få lavet miljøvaredeklarationerne bedre og mere detaljerede og mere retvisende, men samtidig så er det også en balance mellem, at miljøvaredeklarationerne ikke skal blive for vanskelige at tolke.
NEPD bruges jo på forskellige måder i DGNB-certificeringen. Dels der får man point ud fra, hvor mange miljøvaredeklarationer man har på lige nøjagtigt de byggevarer, man har brugt i byggeriet. Og dernæst så blev de også brugt til at lave den her store livscyklusvurderingsberegning. Vi har rigtig mange miljøvaredeklarationer, og vi må bruge dem på tværs af landet. Det er sådan, at man har de her EPD-organisationer siddende i hvert land, og de har lavet en samarbejdsaftale mellem hinanden, sådan at når man laver en miljøvaredeklaration og lægger den ind hos EPD Norge, så kan man også anvende den i Danmark og tilsvarende med Sverige osv.